Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske bombasse. Velkommen til, mit navn er kanalen. Okay, hej. Så kan man lige gøre sådan her, tænker jeg. Så sætter vi nemlig lige op til sådan et skud. Et senest skud der. Nej, det skal vi ikke. Den, der trædes den her. Sådan her. Og sådan her. Sådan her. Jeg skal lige vente dem om. Stjernekaster. Så kan man se, hvad det er for noget der. Og stjernekaster. Der. Nå ja, nu tager jeg da lige beskyttelsesbrillerne på, ja. Vi gør lige sådan, ja. Tror du så ikke, det er godt? Vi satser på, det er godt. Det bliver ikke bedre. Det bliver noget grimmere noget. Cool, det er jul. Could it be anybody got somebody to love? We speak. Så tror jeg nok lidt. Det stopper det pjat der. Du larmer helt vildt. Du larmer med en kartoffel. Og den larmer altså. Ikke særlig meget. Sig det bare. Det er da en træs sammenligning, hva'? Man kan også vælge den der, tror jeg nok, og så bestiller man den, for du trykker, skulle jeg mene, og så til 4 sekunder frem, 10 sekunder frem. Det var rigtig godt, når du er alene. Eller også så er det åbningstiden, hvor længe den er åben. Det kan jeg faktisk ikke huske. Skal vi ikke satse på, at det er det der? Så hedder den C, og så tager jeg et billede her, og så siger den 10 sekunder. Lad os lige prøve at se, om det er ikke rigtigt. Og så kan jeg så se, ja, vi tæller ned der 4, 3, 2, 1. Så tager den billede, den røde knap lyser, der. Og sådan der. Det tog 20 sekunder alt i alt for at tage et helt billede. Eller hvad sker der? Tager den et mere? Det gjorde den her. Og den tager et mere? Åh, okay. Så tager den et for hver 10 sekund. Okay, det var blæret. Det vidste jeg ikke engang selv. Jeg tror, den stopper den, inden den bliver ved. Så gør vi sådan der. Så, stop så. Stop så. Er det så berører skærmen? Stop. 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 Hvordan stopper den? Hey, Peter, kan du komme væk? Nå, det ved jeg faktisk ikke engang, hvordan jeg stopper, så jeg slukker den lige. Fordi det bliver da frustreret over sådan noget, og det dernede, det foregår. Det ved jeg ikke lige, hvordan filen jeg stopper det igen. Ah. Og slukker vi også lige den der. Kører den derovre, og så kører vi den derovre, så skal vi se, der er rundt der, sådan der. Jobber. Jobber. Og så tager vi lige, så styrt gønne herover. Jeg kan i det hele taget se det herfra, jeg ved det ikke. I får lov til at kigge lidt ned, ved det? Det må jeg gerne. Det ser da fint ud. Fint, Bing. Nå, vi skal pakke alt det her ned igen. Der er sådan så meget krog, så kan vi lige sætte den fast her et eller andet sted, tænker jeg. Sådan. Mere lys. Altid godt. Jeg synes, jeg bare kunne få den til at se der. Det kan vi der. Sådan her. Den skal nok ikke få tæt på den der skærm, ja. Det tror jeg ikke. Den skal lige derud. Magnetisme, EDB og IT og kamera. Det er ikke så godt. Der er magnet herpå. Godt lige at notere sig det, Brian. Godt lige at notere sig det.
Hey, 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 Peter, kan du komme væk? Ja, er der egentlig noget her med det her? Er der bare sådan, sådan. Stativ. Jo, jeg vil gerne have det der lys der nede i kassen her. Og mit GoPro, det ryger i lommen. Og så den her, der ryger hernede i. Det kan godt komme ned på den her måde, tror jeg. Det skal jeg altså ikke. Sådan der. Så ryger den bare ned. Sådan der. Og så den der. Og så den der. Det værste er vi lige en smule på her, jo. Det skal ikke gå til spil. Det giver ikke sådan noget. Så kan øjentvisteren lige holde en lille hygge. En hygge. Sådan. Ej, hvor hyggeligt, hva'? Øjentvister. Og prøv lige en festivitas der for jer. Mutters align. Remember, that's all for you. It's all just for you. So kind, we people are, we human beings are so kind to you. Small insects, yes, very good. Så festen dø. Tak for i dag, tak for i aften, og nu vil vi hjemme af.